Hør det. Hør det, Musse. Er det dejligt? Hvad? Det er bare dejligt, altså. Kan du lige få nyser? Kan du godt lige få nyser? Ja, det kan du. Du er bare efter dig. Hvad? Hvad laver han om bare? Du bliver nisse helt i stykker. Ja, du gør så. Du bliver skamnyset. Ja. Så kaffe. Fokuserer på kameraet. Hvad? Ja. Vil du kysse til kameraet? Far, lad lige være. Det var dit øre, jeg var efter. Jeg kan det så dreje det hovedet igen, så jeg kan kysse det øre. Kan du så dreje det? Ja, jeg skal kysse det. Ej, nu er det vist nok. Ja, nu bliver jeg skildøjet.